Celleforandringer i livmoderhalsen. Keglesnittet. Keglesnittet foretages, hvis der er konstateret celleforandringer i livmodermunden. Det fjernes ambulant i ambulatoriet, imens du er vågen. Du vil, når du ligger i lejet, få lagt en lokal bedøvelse. Du kan godt mærke et lille stik, og det strammer, når væsken sprøjtes ind. Men hurtigt virker bedøvelsen. Du vil stadig have berøring og følesansen i skeden. Men du vil ikke kunne mærke smerte. Gynækologen vil med en lille varmetråd fjerne celleforandringen med det såkaldte kegleformede snit. Og du vil få svar på prøven efter 2-4 uger, om der er celleforandringer og HPV-virus i prøven. Den lille prøve svarer cirka til en 1 krone eller en 2 krone i størrelsen. Det kan godt bløde lidt efter indgrebet, men som regel vil det stoppe samme dag. Efter 10-14 dage vil sårskorpen falde af, og det kan give en frisk blødning. Blødningen holder op af sig selv. Hvis du har menstruation på behandlingsdagen, skal du kontakte gynækologisk ambulatorium. Har du andre spørgsmål til din behandling, er du velkommen til at spørge i ambulatoriet. Tak fordi du så med.